Maywalk MK3 er en gangvogn til personer med handicaps som f.eks. cerebral parese, osteoporosis, hemiparese, muskelsvind, Downs syndrom, epilepsi. Gangvognen fås både til unge og voksne. Maywalk MK3 stimulerer udviklingen af gangfunktionen og vil for mange brugere på sigt betyde, at de opnår forbedringer på deres gangfunktion, muskelstyrke og udholdenhed, ligesom der observeres positiv påvirkning af fordøjelsen af kredsløbet. Maywalk MK3 betyder desuden en væsentlig øget livskvalitet i form af muligheden for aktivt at kunne deltage i hverdagsaktiviteter. Med Maywalk MK3 får brugeren i større udstrækning mulighed for selv at vælge til og fra, og det er en vigtig faktor i oplevelsen af egen livskvalitet. Maywalk MK3 adskiller sig fra andre gangvogne ved at have et fjedersystem. Den fjedrende bevægelse er en central del af en naturlig gang, og den anspores af de indbyggede fjedre. Den øvre del af gangvognen, det vil sige sæde og kropsring, følger brugerens bevægelser og derved støttes optimalt i gangens forskellige faser. I Maywalk MK3 er det desuden muligt at ændre vinklen af overkroppens stilling, hvilket har stor betydning for brugere med spastiske lammelser. Vinklingen betyder, at det spastiske mønster brydes, tyngdekraften udnyttes til fremdrift, og det bliver muligt at gå. I Maywalk MK3 er der mulighed for, at brugeren kommer omvendt ind i gangvognen, og derved fås en aktiv støttestå-mulighed. Dette kan udnyttes i køkkenet, give mulighed for at pjaske i håndvasken og give far og mor et knus. En sjov og interessant detalje. Maywalk MK3 kan indstilles individuelt til den enkelte bruger, så den sikres optimal funktionalitet. Alle indstillinger af Maywalk MK3 foregår enkelt og uden brug af værktøj. Indledningsvis foretages en grov indstilling af højden på gangvognen. Grov indstillingen udføres på justergrebet på hver af de to opstandere. For at grovindstille højden løftes op i det nederste justergreb og samtidig drejes på det øverste. For at justere højden op, drejes i retning mod den grønne pil. For at justere højden ned, drejes i retning mod den røde. Så snart der drejes på det øverste justergreb, kan det nederste greb slippes. Når man har drejet det øverste greb 2 omgange, vil opstanderen falde i hak. Det vil sige, der indstilles i trin af 2 omgange, svarende til 2,5 cm. Dette gøres i begge sider 1 trin ad gangen. En huskeregel. Den korrekte højde er nået, når brugerens albuer er på højde med den øverste del af opstanderen. Dernæst finindstilles Maywalk MK3 til brugeren. Det er en hjælp at kende brugerens skridtlængde og højden til omtrent midt på brystet. Sædehøjden indstilles efter brugerens skridtlængde. Dette gøres med den nederste af de 3 håndskruer. Skruen løsnes ved at trykke ind og dreje mod uret. Sædet kan nu føres op eller ned til den ønskede højde. For at spænde skruen igen, tryk håndskruen ind og drej med uret. Denne indstilling er trinløs. Højden af kropsringen indstilles efter brugerens behov og komfort, men oftest placeres den midt på brystkassen. Indstillingen af kropsringen foretages med den øverste af de 3 håndskruer. For at løsne skruen trykkes den ind og drejes mod uret. Ringen kan nu føres op eller ned til den ønskede position. For at spænde skruen igen, tryk ind og drej med uret. Denne indstilling er trinløs. Inden brugeren kommer op i gangvognen, indstilles vinklen af vognens sæde og kropsring. Gangvognen kan indstilles, så brugerens overkrop vinkles op til 15 grader forover. Ved at vinkle gangstillingen skabes en fremadrettet holdning, som kan lette gangen. Vinklingen foretages trinløst ved at skrue på den midterste håndskrue. Vinklen øges ved at skrue mod uret og mindskes ved at skrue med uret. Afsluttende indstilles vinklen af gangvognens håndbøjle. Håndbøjlen foran på Maywalk MK3 indstilles, så den støtter brugeren, kompenserer for manglende balance og giver hvile til armene. Indstillingen af håndbøjlen foretages med 2 justergreb, som er placeret foran på Maywalk MK3. Det bliver muligt at indstille ved at dreje justergrebene mod grøn pil. Håndbøjlen kan nu indstilles trinvist. Derefter drejes mod rød pil for at fiksere i den valgte indstilling. Indstigningen i Maywalk MK3 lettes med den unikke hæve-sænke-funktion.
Før indstigningen tager man godt fat i kipbøjlen og vipper den op, så sædeenheden sænkes. Nu kan brugeren lettere forflyttes fra kørestolen over i Maywalk MK3. Dette kan eventuelt ske ved brug af lift. Derefter lukkes kropsringen, og rumpestoppet trækkes op. Sædeenheden hæves igen ved at trykke kipbøjlen ned til den med et kliklåser i klikhagen. Her er det vigtigt, at brugeren hjælper så meget som muligt ved at støtte på benene. Hjælperen bør være opmærksom på at bruge kroppen korrekt i denne proces. Tilbehør til Maywalk MK3. Der fås en bred vifte af tilbehør til Maywalk MK3. En af tilbehørsdelene er et bord i plexiglas, som sættes på gangvognens håndbøjle. Bordet er forsynet med en tynd folie, som gør, at et billede, brev eller en tegning kan ligge fast på bordet til glæde og inspiration. Hoftestyret vil give brugeren den ekstra støtte og kontrol, som gør, at hun eller han vil føle sig tryg i gangvognen og kan fokusere på det at gå. Brugere, som har svært ved at fastholde retningen under gang, kan få monteret svinghjulslås på gangvognen. Svinghjulslåsen sidder umiddelbart bag forhjulene og aktiveres let ved at trække tilbage og dreje låsens hoved. Forhjulenes retning er nu låst, og der kan gås lige frem. Udover parkeringsbremsen fås 2 forskellige typer bremser til Maywalk MK3. En returløbsspærre, som hindrer gangvognen i at køre bagud, og en slæbebremse, som trykker på hjulet og derved skaber modstand, så ganghastigheden kan nedsættes. Begge monteres i bremsehuset. Returløbsspærren slås til og fra med en snaplås placeret på oversiden af bremsehuset. Returløbsspærren slås til og fra med en snaplås placeret på oversiden af bremsehuset. Slæbebremsens tryk mod dækket kan justeres og slås til og fra med skruen, som også er placeret på oversiden af bremsehuset. De 2 bremser kan bruges sammen eller hver for sig. Når Maywalk MK3 bruges af personer med tendens til at kaste kroppen bagover, anbefaler vi en ekstra sikring af gangvognen. Hertil fås antitipstøtter, som let monteres bag vognens baghjul. Har brugeren tendens til at sætte fødderne ud under hjulet, monteres et benglidestyr. Herved afskærmes fødderne fra hjulene. Benglidestyret er monteret på unikke bevægelige beslag, som betyder, at det vil løfte sig over små forhindringer. Har benene tendens til at krydse ved gang, kan der på Maywalk MK3 monteres en benskilleplade. Benskillepladen er højdeindstillelig for nøjagtig positionering. Benskillepladen monteres under sadlen og kan justeres frem og tilbage efter behov.